Var det med deres egen Skolen er forbi. Og jeg har nu forbindelse med Anker Jensen fra Knyt Sammen Ugen i Hammerum. Er det korrekt? Det er det, ja. Ja, Anker Jensen, vi har tidligere i dag hørt om, hvordan aktiviteterne gik i går, men nu skal vi høre lidt om, hvad der skal ske i Knyt Sammen Ugen i dag. Ja, vi fortsætter i aften med en aktivitet til aften på Hammerum Stadion. Den starter kl. 19, og der præsenteres forskellige aktiviteter. For det første kører vi anden afdeling af vores rundboldturnering igen. Det gælder i aften 3., 4. og 7. klasserne. Og der er 15 hold med, ca. 300 deltagere, og der skal spilles 23 kampe. Vi har også kvarterfodbold, indledende runde, det er for voksne. Der er 28 hold tilmeldt, og der skal spilles 50 kampe, så der bliver lidt at se til. Der bliver nok at se til, ja. Så præsenterer vi salonskydning. Det er ved Gjellov Sønders skytteafdeling, og det foregår i skydelokalet i Hammerumhallen. Og der kan vi opfordre alle besøgende til at komme ind og se, hvordan skydelokalet ser ud og afprøve våben. Og det er således, at der også præsenteres det samme i morgen, men begge aftener vil der blive kåret en aftens skytte inden for forskellige aldersgrupper. Så har vi spejderne i gang. I aften, som publikum kan prøve, og de vil også invitere publikum til at forsøge sig med lidt friktiv medlevning. Vi har spøgelsestog i gang hele aftenen, og her skal jeg måske lige gøre opmærksom på, at det er således, at børn under 7 år skal være ledsaget af deres forældre for at komme ind. Det er jo lidt uhyggeligt. Og endelig har vi øl og fritelt tombola på stadion i aften. Der sker en masse i Hammerum i disse dage i Knyt Sammen Ugen. Ja, det gør der, og jeg skulle måske allerede nu lige gøre opmærksom på, at på lørdag kan man godt krydse i kalenderen, der
løber den store Nysamlenfest af stablen i Hamrumhallen med fællesspisning fra kl. 19. Det lyder godt. Jeg regner med, at vi tales ved igen i morgen angående weekendens program i Knyt Sammen Ugen. Vi skal være klar i hvert fald. Det var godt. Vi siger tak for det, Anker Jensen. Selv tak. Farvel. Farvel. Så skal du tage dig en rejse til Østrig sit. Ja, for der vil du alting glemme soverne fly. For på alpernes top i solen er ingen skyer. Skønneste toner en pige med bød. Og det svarede så godt jeg kunne på hendes sang. Hør de kærligheds toner har sin helt egen klang. Den kan føre til. Med denne dejlige pige jeg nu giftes vil. Nej, så tag bare humøret, hvis en dag den er trist. Du vil finde en pige og din lykke til sidst. Det var
Jodle Johnny og et nummer, han kalder for på albevisit. Og jeg skylder vel også at fortælle, at Jodle Johnny blev kåret som mester, jodler eller jodler i 1982. Vi er i gang med programmet Dagens Tilbud, og der er plads til flere, så jeg synes, vi skal høre vores reklameindslag for udsendelsen. Dagens tilbud fra arrangementkalenderen. Et tilbud fra Lokalradio Herning til alle foreninger, forbund, organisationer med videre. Dagens tilbud fortæller om, hvilke aktiviteter, der løber af stablen i det kommende døgn eller den kommende weekend. Alle former for arrangementer kan foromtales i dagens tilbud. Kommercielle arrangementer dog kun i begrænset omfang og efter redaktionelt skøn. Dagens tilbud kan naturligvis også bruges til at meddele aflysninger af annoncerede arrangementer. Dagens tilbud fra arrangementkalenderen sendes mandag til torsdag fra kl. 15 til 15.30 og fredag fra kl. 15 til 15.45 under titlen Weekendens Tilbud. Alle meddelelser, der ønskes bragt i dagens tilbud, skal fremsendes eller afleveres skriftligt til dagens tilbud, Lokalradio Herning, Bredgade 33 74 00 Herning, og skal altid være underskrevet af ansvarlig person. Vi vil gerne have så mange som muligt i studiet og fortælle mere uddybende om arrangementerne, og beder derfor om, at brevet også indeholder navn, telefonnummer og træffetidspunkt for den person, der er bedst til at fortælle om netop jeres arrangement. Dagens tilbud. En service fra Lokalradio Herning.
Little Island in the Sun. Women's & Glove i Herning holder møde søndag den 29. maj kl. 13 på Hotel Eide i Herning, og tilmelding er nødvendig og foretages til Inger Lise Olesen, telefon 1293 62. Women's & Glove er en kvindeorganisation for kristne kvinder. Den blev startet i USA for nogle år siden, og Herning-afdelingen blev startet for et år siden. Women's & Glove er et samarbejde mellem kvinder, også på åndeligt plan. Man arbejder blandt andet for at give kvinder deres værdighed igen, så de ikke er passive, men udvikler de evner, der ligger i os alle. Naturligvis er der også et samarbejde til mændene. Når man bliver aktiv, virker man også inspirerende. Women's & Glove er som nævnt for kristne kvinder, men er en helt åben og tværkirkelig organisation, hvor alle er velkomne. Mødet på søndag starter, som alle møder i Women's & Glove, med en middag og hygge. Efter middagen er der blandt andet en snak om et møde, der blev afholdt i Svendborg-afdelingen for kort tid siden. Man er velkommen til at ringe og høre nærmere om, hvad det drejer sig om. Telefonnummeret er 12 93 62 Inger Lise Olesen, hvor tilmelding til mødet på søndag den 29. kl. 13 på Hotel Eide i Herning også kan foretages. Thank you.
skal lige rette. Jeg tror, jeg sagde Women's a Glove, og det hedder det ikke. Det hedder Women's a Glow. Hey, hey, på! Du lytter til Olfert og Yrsa. Og fuldstændig tosset stille den kaffe, kan du på den pladestabel. Og sikke et rod, du har lavet. Ja, det kunne jeg nok ikke komme ud om. Jeg skal altså lige sætte mig ned. Åh, ja. Sådan her, det var bedre. Men alligevel et rod. Det ja, det må jeg have gjort noget ved. Det er sådan noget rod, det tager det godt med. Hvorfor kom du så sent? Jamen, altså, jeg skulle have lavet de lektier, og så så lektien. Den er altså ikke, hvad den har været. Jeg var nødt til at løbe herhen, så det tog os altså lidt tid. Hey, I vil ikke få sat indlægningsmusik på. Indlægningsmusik? Nej, det er også... Hvad, har du noget godt lige i nærheden? Ja, jeg har nogle... Nu på fredag kl. 14.45 er der æderskvulp med Olfert og Yrsa. Stumper her. Ja, der er et hjørne her måske. Det vil sikkert være godt til vores indlægningsmusik. Vi prøver at sætte den på. Okay, så kan vi... Ja, vi prøver at sætte den på. Du lytter til æderskvulp. Altså på fredag kl. 14.45. This is one of the first recordings our father made when he joined us in 1936. Took our eldest brother's place. And you can sing it. When I say let's chime in, let's all chime in, all right? Up a lazy river by the old mill rock, a lazy, lazy river in the noonday sun, oh, linger in the shade of a kind of tree, oh, throw away your troubles, dream a dream of me. Up a lazy river where the robin's song awakes the bright new morning where we can love along. Blue skies of above, airy once in love, oh, up a lazy river, how happy you could be. Up a lazy river with me, young badon, badon, badon. A lazy river by the old mill rock. The lazy, lazy river in the noonday sun. Oh, linger in the shade of a kind of tree. Throw away your troubles, dream a dream with me. Oh, up a lazy river where the robin's song awaits the bright new morning. Where we can move along, blue skies up above, everyone's in love.